Hallo YouTube. Så spiller vi i Minecraft i en der hedder Brian from Denmarks map, eller den hedder Brian from Denmark, og jeg skal nok lægge et link i beskrivelsen til hans YouTube kanal, ellers så er den inde på min kanal. Der er sådan et link, og så kan I gå ind og tjekke hans videoer. Jeg synes de er rigtig fede videoer han laver. Men jeg vil spørge om... Nej, jeg skal lige ind og sove. Lag. Plejer jeg ikke. Skal vi op og sove? Tag den her seng. Og jeg sidder lige og snakker med min ven. Nej, det gjorde jeg bare ikke, det der. Nå, det er også lige meget. Nå, nu blev det dag. Ja. Det var ikke lige en zombie, der var ved at smadre min dør, vel? Ej, det var bare mig, der klatrede. Nå. Og jeg er rigtig glad for det her map, fordi at man kan bare owne alt muligt. Men så vil jeg spørge, hvilket hus jeg skal bo i. Fordi ved jeg ikke rigtigt. Hus 1 er der her lige. Og så er det her hus 2. Hus 3. Hus 4. Hus 5. Og døren, den får jeg selvfølgelig lavet, hvis jeg skal bo derinde. Eller det gør jeg nok alligevel. Hus 5. Så er der hus 6. Hus 7. Og hus 8. Det er alle husene. Men jeg kan også bo inde i slottet. Så jeg vil måske lave noget om herude, hvis jeg skal bo herinde. Men jeg kan lige komme til at se ind i dem. Men jeg kommer også til at se ind i de andre om lidt. Men se herinde i slottet, der er dejligt med plads. Jeg vidste det godt, men jeg gad ikke at tage dem med hjem. Og så er der en masse her, og så får jeg måske lagt noget tag på, hvis jeg skal bo her i slottet. Jeg skal lige hernede og se i hus 8. Hus 8. Det er pænt hus sådan til. Og jeg vil måske lave tilbygning ved alle hus, det er så sagt. Der er bare noget rødt flæsk, jeg propper i. Så her er det til at tænde lys, så har jeg proppet noget rødt flæsk i. Det var lidt kedeligt. Så der er et eller andet hus, eller et køleskab. Og det er det, der er her lige. Men hvis det er sådan et hus, så vil jeg måske lave en masse tilbygning. Det var hus 8. Så var der slottet. Det har vi lige været inde. Du kører. Så er det hus 7. Ja. Der er ikke så meget her lige. Der er en lille have til. En lille terrasse. Så skal vi herhen i 6. Der er ikke så meget. Skal jeg op i møllen? Der har vi gået op i nu. Men i møllen der vil jeg i hvert fald lave en tilbygning. Jeg kan lige vise jer hvordan jeg vil lave den så. Måske også en bedre sti. Så vil jeg nok lave en tilbygning den der vej. Måske lige udvide lidt her og så lave en tilbygning. Der er ikke så meget herinde. Så der er et godt stykke op. Wow. Og så kan man stå herude og kigge ved møllen.
komme rigtig højt op. Eller ikke. Ej, jeg prøver at se, om jeg kan komme derop. Sådan der. Og så kan vi se ud over det hele. Og det der hus op, det gider jeg ikke at bruge, fordi at jeg lagger, når jeg skal komme helt derud. Og det er også uden i optager, så kommer jeg ikke ud. Kan se det hele herovre. Så skal vi ned igen. Shit. Sådan der. Og så er der ikke mere herinde. Så vil jeg måske lave stiger op i stedet for så lave veje ud der lige. Men det var så møllen. Skal vi hen til 5? Ja. Det er et meget dejligt stort rum. Og der vil jeg måske lave nogle rum, hvis jeg skal have en. Måske. Jeg vil nok lave en kælder til kiste og sådan noget. Eller måske. Jeg ved ikke noget endnu. Hus 4. Der er ikke tag på heroppe, men det kan jeg godt lave, hvis det er herinde, vi skal bo. Eller jeg skal bo. Nej, vi. Så er det hus 3. Langt et, men også et fint hus. Hus 2. Det er en lidt anden form, end jeg plejer at se, men det er også flot. Og så er der det her murstenshus. Meget fint design, synes jeg. Hus 1. Så der er meget fint design tegnet, så man kan komme op på loftet. Og jeg vil nok dække det der hul til, hvis jeg skal bo i det her hus. Og hernede skal vi ikke bo, men jeg kan godt vise jer det. Det er bådhuset. Der kan vi sætte båden ud fra. Så kan vi svømme ud. Og jeg har selv lavet det der og kisten. Men resten det var her. Og så noget de der indhak der til bådene. Og så er der her lige er der en farm med cocobeans. Så kan man det er gris man kan ride på. Skal vi lige have den der gulerod på fiskestang med gulerod på. Kan man også lave et ny opdatering. Ja, hvis I altså kender Minecraft. Eller spiller det bare. Her lige er der sukkerrørsfarm. Jeg mener det var 6 stack og 19 den gav. Og det er så herinde jeg bor. Med en jump. Men det var det for den her gang. Og så håber jeg, at der er nogen, der ser mine videoer. For jeg er kun lige begyndt. Men ses herfra. Farvel.